Hot Jams. This is Easy Mo B, live on Hot Jams. I'm giving a big shout out to Hot Jams and especially Queen D and Queen D Entertainment. Hey, what's up, y'all? This is Fat Man Scoop, and right now you're checking out Hot Jams Radio. Believe that. Hey, yo, what up, world? This is Sirius Jones, and you now tuned in to the one and only Hot Jams Radio. Hot Jams. Over næsen, fordi han har drukket så fuld. Hey, stop. Okay, it ain't no dating line, girls. It ain't no dating line. Okay. Put the fun aside, alright? Yeah. Now, anyway, vi havde i sidste uge eller forrige uge, hvornår var det? Sidste uge. Last week. Sirius Jones. We're in the studio, baby. Yes, vi recordede simpelthen en sang med Sirius Jones i samarbejde med B-Jam og J&Mix. J&J Mix, er det ikke noget? No, J-Mix. J-Mix, yeah. Thank you, Jacob. Og det er blevet et super nice track, vi lægger det op. Eller det er faktisk allerede. Det er faktisk lagt op, så I kan download it for free right now. But baby, this hit is gonna be a hit track, baby. So you're gonna have to buy it if you don't get it right now. Yeah. Anwar, han kommer også til at spille det i det næste Banging James. Fordi det er sådan lidt mere dyb, tung hiphop. Og det er rigtig lækkert. Det hedder Eurohood, så er det tracket. Og det kommer til at ligge på Sirius Jones Euro-album. Og hvis der ikke nogen af jer, der kender Sirius Jones, så kan vi lige fortælle så meget, at Sirius Jones, han er verdens bedste freestyle-rapper. Ja, han lægger alle ned, han freestyler mod. Det er helt sindssygt. Crazy shit. Exactly. Så han har været på MTV2, et program, de havde kørende der hed Battle Club, tror jeg det er, den hedder. Eller Freestyle Club, og det vandt han mod en lille japser, der var rimelig sindssyg. Han havde vundet 2 år i træk, men så kommer Sirius Jones ind, og så lægger han ham bare ned. No doubt. That boy couldn't get up again. Og han er fra Jersey, the States. Anyway. Og altså, vi kan kun sige tak til Queen D Entertainment. Tusind tak. Det var super lækkert. Så. Apropos Queen D, hun er vores nye samarbejdspartner. Ja. Officielle samarbejdspartner. Det er hende, vi kommer til at arbejde sammen med nu her, når vi skal til at have nogle koncerter og så videre her i Copenhagen, eller bare Danmark, for at sige det. Så hvis vi har nogle lyttere fra Aarhus, for den sags skyld, så råb lige højt, fordi at, hvis I råber højt nok, kan det være, at vi bringer artisterne med til Aarhus. Præcis. Vi har faktisk også brug for nogle promoter i både Aarhus og i København, så skriv endelig til enten til Kevin@hotjams.dk eller Shaq@hotjams.dk, hvis I er interesseret i at blive promoter. Og selvfølgelig, der er jo man er en del af Hot Jams crew, hvis man kommer igennem det. Yeah, exactly. Så ikke noget der. Anyway, så havde vi også Easy Mo B. Easy Mo B, yeah. Ham havde vi et 44 minutter langt telefoninterview med. Yeah. På min regning. That's gonna be expensive, son. Yeah, I know. Ja, men prøv at høre. Det var det hele værd. Shaggy, ikke? Han er vant til at ringe til de der udlandske linjer. Hvornår var det, ringede til Bulgarien sidst, var? Ja, okay. De der 90 nummer der. Nej. Du skal ikke tage hende en ungarske kvinde med det her show, okay? Drop det. Nej. Men anyway, Easy Mo B, en af hip-hop foundation grundlæggeren, hvad kan man sige på den måde? Han har produceret Tupac, Biggie, og han har produceret en masse. Han arbejder lige nu med Alicia Keys, LL Cool J. Præcis. Altså, der er så mange, han har arbejdet med, det er helt skørt, men nogle af de helt store, det er sindssygt. Og han har også arbejdet med Wu-Tang. Ja. Han var faktisk med til at starte Wu-Tang op. Ja, præcis. Men altså, hvis vi hører lidt mere om ham, så skal I lytte til det interview, vi lægger ud til jer. Fordi det er super nice. Der kommer også til at være, under interviewet kommer der til at lægge vi nogle tracks ind, sådan, som han har produceret. Nogle af de numre, så hvis I helt sikkert vil kunne lide det, eller det er jeg sikker på, at I vil kunne lide, så jeg synes, at I skal bare blive ved med at lytte til programmet også, og så tjekke de ting, vi lægger ud, fordi vi lægger også et Fat Man Scoop interview ud snart. Det gør vi i hvert fald. Men lad os komme videre i showet. Vi har vores sidste del, vores sidste part af vores Hot Jams. Det er vores Party Club del. Apropos Party Club del, så alle dem, som ikke har tjekket ud nu, gå ind og tjek Party Jams ud. Hvis der I skal varme op, eller bare fester derhjemme, så Party Jams det perfekte. Jeg sidder på programmet selv, og jeg har en masse andre DJ's, som laver mixes. Det er alt mulig musik. Party music, det er alt fra fed club hip-hop til faktisk club lidt mere house-stil, hvis man kan sige det på den måde. Så gå ind og lytte til det. Men i hvert fald, jeg vil ikke sige så meget mere om det. Her kommer vores club-del. Det er Hot Jams, baby. Yeah! Hot Jams.
Shawty, I couldn't help but notice that you were sitting on the sideline.